Mathis Breschel, det her Tour de France bliver kaldt spændende og medrivende og utrolig hårdt. Hvordan er det at være debutant i? Jamen, det er spændende og medrivende og rigtig, rigtig hårdt. Det har været en fornøjelse indtil videre. Men selvfølgelig så vi har fået vores sag for, og i og med, at vi har trøjen, så gør det ikke særlig nemt i hvert fald. I har stort set haft trøjen mere eller mindre siden løbet startede. Hvor mange kræfter har I beholdt? Jeg står oprejst endnu, og vi er stadig i højt humør, ikke? Så det skal sgu nok gå. Vi vil gøre alt for at beholde den trøje. Og nu venter pionerne, så hvad skal I og hvad skal Andy Slæk ud og gøre der? Ja, men vi skal jo forsøge at mandsopdække ham og forsvare trøjen. Og så skal han jo forsøge at tage nogle sekunder, når vi rammer finalen i hvert fald. Og sidste spørgsmål, dagens etape, Vinokurov vinder etappen. Han røg ud for et par år siden med føn og klem. Hvad synes du om den måde, han vinder etappen på i dag? Det er en flot måde, han vinder på. Det må man give ham. Det er ikke hver dag, man ser det. Og hvad synes du om, han er tilbage i Tour de France-feltet? Ja, det er okay. Der er både over, ikke? Ja, altså, et eller andet sted. Han har taget sin straf og sin karantæne og... Om det er nok, det kan diskuteres med fanen. Altså. Han er stadig en skide god cykelrytter. Tak skal du have.